Smart Sol har eksisteret siden 2012. Vi er beliggende i Nordsjælland, og med det mandskab, vi har, kan vi håndtere alt inden for solceller, lige fra montering på taget til elarbejdet, hvis kunden ønsker det, og vi har lavet langt over 100 anlæg til dato. Vi henvender os til alle, der gerne vil have solceller og med på den grønne omstilling. Det er lige fra private til erhverv til mindre jordanlæg. Solceller er i dag helt klart den billigste måde at være med på den grønne bølge. Derfor er det mit mål at få omvendt så mange kunder som muligt til den grønne omstilling. Jeg har samarbejdet med EVS i over 10 år, og normalt er det jo sådan, at jeg får en henvendelse fra en kunde, og jeg sender så den henvendelse videre via Quickplan til EVS, og EVS kommer så tilbage til mig med en facitliste omkring, hvordan anlægget skal laves, og så er det mig, der går ud og monterer det. Jamen det, der er interessant ved EVS, det er, at for det første skal jeg ikke have noget lager. Og der sidder jo 200 mand nede i EVS klar til at tage imod de henvendelser, jeg kommer med fra kunden. Og dernæst så er der dansktalende personale, så der sker ingen misforståelse. Det, der gør det utroligt specielt ved at arbejde ved EVS, det er, at de har mange forskellige produkter. Lige fra asiatiske til europæiske. Og dernæst har jeg lavet et projekteringsprogram, der gør det utroligt nemt at arbejde i. Jamen, jeg husker tydeligt første gang, jeg var i EVS. Jeg troede bare lige, at jeg skulle ned og have en kop kaffe, og så skulle jeg hjem igen. Men jeg fik jo en rundvisning til over 200 medarbejdere, og så sad vi og snakkede i 4 timer, før jeg tog herfra. Vores stærkt samarbejde på de sidste projekter fra 10 til 140 kW peak resulterer i, at Smart Sol blev nomineret. René kigger altid på kvalitet og yder lidt ekstra, som så gør forskellen, og det kan ses i hvert projekt. Det, som gør René specielt, er hans måde at håndtere tingene på. Samtaler med René er altid forfriskende og fører til en positiv stemning. Det, der gør det specielt ved at arbejde med EVS, det er deres høje service og kvalitet på deres produkter lige fra inverter, paneler og monteringsmaterialer, og det gør, at vi kan opfylde kundernes behov. Jamen i det, vi har lavet 4 til 5 store anlæg nu og fået en positiv feedback, det gør også, at vi har fået en erfaring, og derfor håber jeg i fremtiden, at vi kan få flere erhvervsanlæg.